Hej, og velkommen til Rødstjørken. Det er godt at se jer igen, selvom jeg altså ikke kan se jer, men jeg beklager den lange ventetid, men nu er jeg altså tilbage på mit værelse i Lagos og vil forsøge at lave så mange videoer som overhovedet muligt i den fritid, jeg har til rådighed. I del 7 i Johannes åbenbaringsserien så vi, hvordan Jesu brud, de 144.000, blev mærket i panden af Guds keruber, med det formål, at de skulle gå uskat gennem den store trængsel, altså Guds vredes vinde, som skal komme over jordens 4 hjørner. Og lad mig fortælle dig sandheden. På et tidspunkt under antikristens regime, når folk siger fred og ingen fare, ja, så vil Gud udløse den store trængselskatastrofe over jordens 4 hjørner, altså over hele jorden. I Stikkels bog, kapitel 9, så ser vi, hvordan keruberne begynder med Guds hus, hvilket er Guds menighed, altså Jesu brud. Keruberne mærker alle dem i Guds hus, som er fundet værdige til at undslippe den dom, som skal komme over jorden. Og keruberne får besked på, at de skal mærke dem, der sukker og stønner over de vederstyggeligheder, der foregår i Guds hus. Hvilket også fortæller os, at endetiden vil være præget af mange falske profeter og mange lunkne kristne. Der vil være mange vederstyggeligheder i Guds hus. Kristne, der på dommens dag vil sige, Herre, har vi ikke profeteret i dit navn, og har vi ikke uddrevet onde ånder i dit navn, og gjort ditten, dutten, datten i dit navn, men altså vil blive afvist af Gud, fordi de ikke handler ret. Disse uretfærdige kristne bliver ikke fundet værdige, og vil ikke være i stand til at undfly den kommende dom. Dengang Jesus han talte til sine disciple på Oliebjerget og fortalte dem, hvad der skulle ske i endetiden, altså i dagene op til hans komme, så advarede han mod lunkenhed. Lukas evangeliet kapitel 21, vers 34-36. Tag jer i agt, så jeres hjerte ikke sløves af svir og drukkenskab og daglig livets bekymringer, så den dag pludselig kommer over jer som en snare. For den skal komme over alle dem, der bor på hele jorden. Våg altid og bed om, at I må få styrken til at undslippe alt det, som skal ske, og til at stå for en menneskesøn. Og igen, så er den danske oversættelse, altså en katastrofe. Det drejer sig nemlig ikke om at få styrke til at undslippe de katastrofer, der skal komme over hele jorden, men det drejer sig om udvælgelse. På grundteksten er der brugt ordet kataxio, der betyder fundet værdig eller dømt værdig. Så en korrekt oversættelse vil være, våg altid og bed om, at I må blive fundet værdige, at I må blive bedømt værdige til at undslippe alt det, som skal ske, og til at stå for en menneskesøn. Den engelske King James oversættelse skriver, and pray always that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass, and to stand before the Son of Man. Lad mig fortælle dig sandheden. Det drejer sig ikke om at få styrke eller om at være stærk, når Gud han sender sine dommedagskatastrofer over jorden. Selv de stærkeste med speciale overlevelse, jeg taler her om jægerkorpssoldater og andre overlevelsesspecialister, ja, de vil ikke være i stand til at undfly Guds dom. Nej, det er kun dem Gud har fundet værdige, der vil blive skånet. Forstår du det? Det er Guds mægtige keruber, der vil eksekvere dommen, og det er Guds mægtige keruber, der vil mærke dem, Gud har fundet værdige i panden med sit navn, så de går fri af dommen. Her er der ikke tale om selveste dommedag, altså den dag, hvor Jesus kommer tilbage, men om den dag, hvor den store trængsel bryder ud. Den dag, hvor jorden rammes af endetidens katastrofer. Og Jesus sagde, at den dag skal komme som en snare. Den skal altså komme helt uventet. Når mennesker siger fred og ingen fare, ja, så kommer den pludselig og helt uventet. Pludselig og helt uventet, så skal der opstå ragnarok over hele jorden. Men for dem, der våger og beder, og dem, der sukker og støtter over de uretfærdige ting, der foregår i Guds hus, ja, så kommer den store trængselsbegyndelsesdag ikke som en stor overraskelse. Det vil være ligesom i Noahs dage, hvor de spiste og drak, og de giftede sig og så videre.
Men da regnen faldt, så var det altså for sent at omvende sig. De uretfærdige blev ikke dræbt lige med det samme på den samme dag, men i de følgende måneder, så faldt regnen, og vandet det steg og steg, og det blev sværere og sværere at finde tørt land. Det samme vil gøre sig gældende, når Gud han udløser den store trængsel i endetiden. Den vil stige og stige i intensitet, og det vil blive en trængsel uden sidestykke, der vil komme som en snare over hele jorden i endetiden. Og Jesus sagde, at himlens kræfter skal rystes, men at når vi ser stjernerne falde ned på jorden, og solen og månen blive for mørke, ja, så skal vi løfte vores hoveder, for vores forløsning nærmer sig. Når vi ser alt det ske, ja, så ved vi, at Jesus han kommer snart. Og dem, der er fundet værdige til at undslippe endetidens store trængsel, ja, de vil se alt det her, men altså ikke blive skadet af katastroferne. Halleluja! Og når Jesus kommer på selveste dommedag, så skal alle mennesker stå foran ham. Hvert øje skal se ham, og hvert knæ skal bøje sig. Som profeten sagde, stor er Herrens dag. Hvem kan udholde den? Den retfærdige, den der er fundet værdig, skal være i stand til at stå på Herrens store og frygtelige dag, når Jesus kommer med sine mægtige engle i flammende ild og bringer dom over de uretfærdige. På den dag skal de retfærdige forsamles til Jesus i sky, men de uretfærdige vil ikke være i stand til at stå på denne dag. De skal brændes op og kastes i helvede. Og med dette i baghovedet, så lad os læse Jesu ord igen. Lukas evangeliet kapitel 21, vers 34-36. Tag jer i agt, så jeres hjerte ikke sløves af svig og drukkenskab og daglig livets bekymringer, så den dag pludselig kommer over jer som en snare. For den skal komme over alle dem, der bor på hele jorden. Våg altid og bed om, at I må få styrken til at undslippe alt det, som skal ske, og stå foran menneskesøn. Og så er der jo bare tilbage at sige tak, fordi I så med, og må Gud velsigne jer. Og i de kommende uger, så vil jeg fortsætte med Johannes åbenbaringsserien, og jeg håber, vi ses i de kommende afsnit.